Ikke? Fuck, lyden! Det er lige meget, bakker i gang, bakker i gang. Ej, jeg tror lidt ned. Jeg følger efter mig igen. Vent, ikke i gang nu? Okay, er I klar? Jeg følger efter mig, ikke? Ja, du fatter i hovedet, ikke? Så jeg ritter til at blive skræmt i fucking motherfucker dyr. Ja, der er der bare går forrest, det gør, Rina. Ja, fordi jeg tror nok, de er skadevarme forældre. Synes de er skadevarme? Nej, fuck det. Det skal gå ind. Rina, hvad sker der? Overfald! Nej, gør det egentlig. Altså, synes jeg sådan, jeg sidder med hånden ned i bollerne nu. Og så hvis jeg bare røver op, fuck, jeg får chok. Fuck, jeg dør altså. Nå. Jeg er klar til at løbe sådan lidt. Eller mig. No, du. Jeg elsker det der. Du. Der er fly. Der er fly. Så kan vi godt gå om på det. Fuck. Yes! Stik mig flyet. Nej, jeg kom ned hvor igen. Fuck. Han er derovre. Jo, han var sgu så. Han er stadig ikke derovre. Sluk lyset, kig på ham. Sluk lyset. Nej, jeg står og kigger på ham, det er fucking sjovt. Jeg står og kigger på ham, fuck at sige det. Han står stedt derovre. Nej! Hvad er der? Hvordan læste vi? Det er fucking... Fuck! Der var andre. Til flyet. Hvad skal han have til flyet først? Hvor er den flyet, vi skal have? Fire. Jeg er med flyet. Har du... Okay, så væk. Ud på stien, havet. Meget dreng. Jeg tror, jeg ved dig, Alex. Lasse, hvor er du? Der står mig. Lasse, vi er til vores lys. Hey, lad os kigge over. Jeg går ind om. Men bare kom hen til mig igen. Okay, Ritter, der han der står midt nu. Og vi venter bjørn. Kigger vi i luften, hvad snakker han? Er I med? Nå, der. Jeg slår bare lige. Shit! Nej! Fuck, jeg må hjælpe dig. Nej, slap af, jeg kan ikke være med! Vi skal ikke bare prøve at efterlade ham, Lasse. Sluk dit lys, Lasse, sluk dit lys. Jeg er lige bag jer nu på røvler. Jeg er sammen med jer nu, til derude. Ja, man. Hvad er det for nogle venner, jeg har det? Fuck. Der er sådan noget. Er du helt væk, eller hvad? Løb væk, der er det mig! Hvem er det der? Hvem er det? Løb væk selv, mand. Lasse, sluk dit lys, løb. Han er der. Ikke derovre. Er du helt væk, eller hvad? Løb væk, der er det mig! Hvem er det der? Hvem er det? Løb væk selv, mand. Lasse, sluk dit lys, løb. Han er der. Ikke derovre. Jeg ved ikke, hvor jeg henter. Hvem er det? Ring mig! Lasse, sluk dit lys, og så kæmper vi. Lasse, kom. Hjælp mig! Lasse, kom. Drenge, hvad er det? Fuck, hvor er det hjælp? Hallo! Lys! Hvor er I hen? Har I fundet mig? Hvor er I hen? Ses mig lige. Jeg må hjælpe her. Er du med der? Fuck. Hvor er I hen, dreng? Jeg kan bare lyse, så kan jeg ikke være sådan heldig. Jeg tager... Han var lige bag mig lige før, mand. Dreng, jeg er helt væk. Hej, jeg kan ikke se lys overhovedet.
Jeg er ved bjerget nu, dreng. Kom her. Please. Vi går modsat af. Okay, Alex, lad os se, jeg kigger bagfra, og du kigger lige ud. Der er jeg nu. Der står og kigger på mega tæt på. Det er pænt, jeg vil gøre. Virkelig, jeg var en fucking chok i livet dernede. Er du taget, Alex? Ja, jeg stod lige foran, og jeg kunne ikke gøre noget. Det var så... Ja, jeg løb ind. Ja, når jeg går selv, jeg kan ikke finde en skid, mand. Hvor fucking uhyggeligt det er, det selv. Er du ikke død? Jeg ved jo, jeg sidder spækker jer nu. Nej, det gør jeg ikke. Okay, hvad gør vi nu? Altså, ulden var over i bjerget sidst. Hvad gør vi nu? Nå, I går. Nej, vi løber. Drejer til højre hele tiden nu. Nej, jeg så ham! I går, inden han går nummer 3. Wow! Lad os efter mig. Ja, her. Ja, løb. Okay, godt, du klæder sig. Fuck, man. Ja, det var bare... Jeg kan jo ikke komme væk der, på det kirkegården. Jeg kan væk fra, mand. Og han bliver ved med at... Og det finder jeg igen bagefter. Fuck, man. Chok. Jo, han var sgu så. Han er batter. Han er bag dig. Jeg kunne gå. Men jeg kunne gå. Kan du løbe? Jeg har kun 2 stykker papir. Kan du løbe? Vi skal fucking 11 stykker. Vi er på kirkegården nu. I dør der. Kraft. Hvor fanden blev du af med? Så ser din mate er væk, og du ser bare ulven. Løb dit svin. Fik dem. Nej. Hold kæft, for det efter mig. Ej, men du... Ej, men hvor fanden er han? Kom så. Jeg håber, fucking Lasse dør, så du skal være alene. Lasse løb ned og dø, så Ritter er alene. Okay. Fuck ja. Fucking sjov var alene. Det er det. Sådan der. Hej, det er Jeg kan sige dig, Ritter, nu er du fucking syg. Jeg har ikke sagt sjovt, kan jeg lige sige. 002. Ja, 0002. Og jeg vil skide glat. Fuck!